hedder Jonas Hermann, og jeg er møbelarkitekt. Jeg har en tegnestue, der hedder Hermann Studie, hvor vi tegner møbler for forskellige firmaer. Som arkitekt, der kan jeg rigtig godt lide det analog. Altså jeg kan godt lide det, man kan forholde sig til, og det, man kan røre ved. Jeg går rigtig meget på et værksted og hører rigtig meget musik, og bliver inspireret af gamle biler og af gammelt håndværk. Efter at have arbejdet en del år med møbler, synes jeg, det kan være svært at sige, hvad... Jeg kan selvfølgelig godt sige, hvad der kendetegner meget, men jeg kan ikke lige hive et møbel ud, som jeg synes, der er det bedste. Der er selvfølgelig nogle møbler, jeg er meget stolt af, og en af dem er en stol, der hedder Blueprint Chair, hvor jeg synes, processen den gik overraskende enkelt, og møblet tegnede nærmest sig selv, mens jeg sad med det. Og det var en ret fed proces.